Hej alle sammen og velkommen til Saints Row Let's Play. Hvor jeg har lige hovedet taget. Har det lært. Ja. Endnu en bro. Yippie! Hyg dig. Nej! Det er unfair. Skal jeg fandme have? Jeg skal ikke. Lol, man plejer også at kunne køre over. Jeg kunne godt. Men jeg kommer lige igen. Fuck, man. Hjælp penge. Jeg dunkede. Hej David. Vil du med over? Skal vi se, om det lykkes den her gang. Nå, så tager du bare en politibil. Det er fint med mig. For jeg kører ordentligt. Fuck. Vi røg sgu derovre. Jeg triller sgu derned nu. Stay out of my way. Nej. Shit, man. Gider ikke. De flyver bare det. Hvad sker der lige på det der? Det er sådan som meningen. Nå, okay. Det er en fuego. En fuego. Stop. Simon. Og så har vi lige trækket her. Så skal vi lige skiftet af. Drav lige rundt. Hvad fanden skete der lige der? For dig. Jeg snorede lige. Lad lige baglæns salto der. Hvad laver du, knægt? Der er en lemur herovre. En lemur? Ja. Ej, den er skal vi køre over broen? Men lad os bare køre efter et drille. Vil du gerne dø? Hvad er det? Jeg tager ham på den anden side. Nej, de skyder! Så skal I dræbe føreren, men så er det ikke sjovt. Kom her. Stop det. Kom her. Kom, jeg kommer. Der mange skud. Sunshine. Ej, han er... Gå ud af lige flyvende. Altså, han har jo en baseballbat. What's up, policeman? What you get to me? Hold nu, bare slæber fra. Jeg kan også godt tage ham der. No. Det er mere, bitches. Nej, jeg havde det. Det er mere. Hvad laver du? Så du lidt det. Okay, jeg vil lige køre den ned en gang til. Det er det. Bilen bliver bare fældet under mig. Gør det simpelthen hurtigt. Jeg vil ikke dø igen. Igen? Det er nødvendigt på mig! Anyways. Anyways, tilbage til jer. Jeg skal ikke slæbe de der penge der. Kom nu her, mand. Jeg skulle sagtens følge med, hvis du gad vente. Det var det. Det er sjovt det her. Det er ikke sjovt, jeg kører der bare over vejen. Der er slet ikke så meget troll over det der. Nå, ikke igen. Okay, jeg var sådan en flikflak. Har jeg overlevet? Eller var sådan en flikflak. Ja, så kan jeg bare ved med at rulle. Hvad skete der lige? Der er en, jeg kan ikke finde... Sådan der. Du kan ikke finde på isen, hvad hedder det der? Jeg bare jeg skal tage et billede. For helvede. Skal jeg tage et billede? Nej. Hende der. Du skal have min motorcykel, så skal jeg bare tage et billede. I love to get fuck, man. just of me. Fuck, du gang i det tykke. Jeg vil bare gå ind i dig. Au. Lær det. Eller jeg røg af, fordi jeg kørte ned i vandet. Og der var en sten, ikke? Men... Det gør Simon jo ikke. Jeg flyver bare. Whee! Fuck, det er god BMX-bane, det her. Hey Simon, jeg tror, du prøver hjemløs herinde. Jeg har lov til at hugge. Nu har jeg det kraftigt med fast i det lort her. Der er en bøsse, der ringer på Skype ved navn Rune. Lad nu være! Jamen, for helvede, jeg sætter lige recordet det for helvede. Ja, men nu er Rune med på det lokale medier. Ja. Jeg er også med. Vi spiller den Saints Row, mand. Ej, nu skyder vi skidende. Er jeg så populær lige pludselig? Hvem fanden i helvede, Rasmus Nielsen? Så sæt dig der på, vil ikke forstyrres, knægt. Hvad fanden, jamen, sidder ikke med? Kom nu, smid nu bare ud, så der får ikke forstyrres. Anyways.
Dag. Hvem fanden er du? Det var mig, der er Rasmus der, som Mathias skulle gå fra i går af. Jeg ved ikke, om du er. Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke, men han lyder helt Nå, sagde Kan jeg. du huske Mathias, du snakkede med i går? Ja. Det var mig, der sad ved siden af ham. Okay. Hvad sker der? Prøv at kigge, hvem der kørte den skraldbil der, men det var sådan en nære, mand. Han er sgu da ikke nære. No racisme, no racisme. Det er bare et ordsprog. Går du med, eller hvad? Ja, de sidder og spiller. Ah! Vi spiller Saints Row! Hey, der er min motorcykel. Ja, det var det hele for dig, hva'? Gamle egyptiske skrifttegn. Alt. Det er kileskrift. Mytologi. Fuck ja. Jeg kan ikke... Det var... Daniel, jeg kommer! Man kan bare tage et billede. Et billede. Hvad fanden skete der lige der, mand? Fuck, det var et godt job. Nu kan jeg jo ikke finde det igen, din lille bøvse. Skal det ikke min skyld, du ikke kan finde noget at finde vej? Nu har min motorcykel kraftigt med igen. Altså, der er en bøsse her, han kommer sådan... Altså, han bøssen der, der går der sådan en handkuder. Ja. Han skal nakkes. Så han skal det i røven. Han skal laser i røven. Men jeg kan ikke tage den der laser om der. Så det kan jeg sgu laser godt. Hej, Dale. Så er din homo. Ja, okay. Jeg synes, jeg kan ramme det. Kan jeg godt ses. Der var ikke. Fuck, det er god musik, der er i den her. Kemi. Det kører ind i mig, det er snyd. H2. Det er vand. Fuck, mand. Juice. En sædvanlig sportsmål. Der var med den lyderen. Hvad vinder over sten? Hvad vinder saks over i sten? Så kan det. 4. Når man vinder over saks. Sten. Ja. Altså, ikke ham, Sten, vel? Hvilket dyr er zebraen? Hest. Koen, grisen eller geden? Det... Hvad fanden? Nu er man en ko, så. Dan, du er så ikke så uheldig med de der bikes der. Nå, men de der bøsser, de kan ikke køre. Men kunne ikke ham, der er kodet i vandet, eller hvad sker der? Hvad sker der for os i Osborg? Han har blivet ude af en flagermus under en koncert engang. Og så kræfter du det over lige pludselig. Dan, du er bare ikke heldig med de der bikes. De har også bare stoffer rundt om. Kom på vej. Ja, men de er fucking op at køre sådan noget. Fuck, du går langt, mand. No hate. Han mega meget. Hey, jeg skal... Hvad fanden sker der for det? Der strålbud, den kører kraften frem og tilbage, men så den kraften dø. Gider der ikke mere. Jeg skal dø! Jeg skyder bare med en åndpistol. Okay, han er død. Væk! Du bygger, Simon. Det kan jeg da i hvert fald. Det er også min nitro, der gør sådan. Kan du være? Du kører lort. Ad. Du skal lige op i hovedet. Far, måske må være køre ind i mig. Jeg kan godt lige sige mere til nitro, hvor men der kommer ikke noget ud. Eller det der. Rør det. Hvor fanden var jeg godt lige blive på vejen? Det er ikke mig. No, igen. Hvad fanden sker der på det der? Du hang bare fast. Jeg er død. Hvad er en motorcykel? Hvad fanden? En luder? Se, Stan, jeg skal også tage et billede. Det sker også. Simon, må du... Simon. Jamen, også til dig. Næsten. Kom nu, tag et picture. Tag så et billede, din fucking bøs. Kom nu, tag det. Ja, det er godt. Ja, jeg fik det. Pis. Ja, jeg nåede lige at få den. Dagen, den der ikke også, den nåede lige at komme frem, ikke? Og så skød du ind. Okay, Simon, jeg har en meget fed motorcykel. Lad på kigge. Min, den er bare top-tunet. Det er min fandme også. Det kører på en lydmål. Det burde ikke være omvendt. Jeg var hvid og kørte på en sort. I kan tage det. Ja, det er sgu meget sjovt. Simon. Simon, vi skal kraftigt spille hide and seek senere. Daniel! Simon, jeg sidder stok. Daniel! Mine ben, de var krydt og smadret hovedet i din væg, og så døde jeg. Simon, prøv lige at Der er penge!
Det ved jeg så godt, du skal derfor vil ned. Så er der lige penge til farmand her. Min motorcykel er så stok. Det er da godt nok ærgerligt. Vil du svare på min? Ja, jeg er sådan næsten Så kom med, Daniel. Come up to me. Come to papa. Hvad gør vi? Kør for helvede. Fuck, du er fandme fed, du er. Der er ikke motorcyklen simpelthen. Hey. Der er ingen skid i det. Prøv at kig. Der er ingen skid i det. Nej, der. Det var nok ikke mig, men... Prøv at se her. Drift! Fuck, man kan ikke drift. Jeg skal lige på flyen af. Man kan ikke dreje, mand. Hvad fanden? Så kører lige en mand ud og ned. Ej, grab den nu godt af. Anything else, Kig. sunshine? Han fik den i røven. Daniel. Lige røven. Røven, det er din der. Lige røven. Kom, du kører for helvede. Kør. No, stop. Striserne efter kampen nat. Hold fuck dig, mand. Hey, der er en mand ud her, så de skyder lige i røven. Kom så. Det er der. Ja. Du kan lide det, var. Ja, det kan du også, kan man høre. Ja, mega. Tjener på det. Ja, Sved i det. det er jeg godt tænkt. Det er jeg faktisk godt Jeg tænkt vil på. ikke min tunede motorcykel, den er heroppe. Han tager bare klok. Hvad fanden har du gang i? Det var for det før! Hvad gjorde jeg? Du kørte mig ud i vandet. Du har fået hævn nu. Au! Det er med dig, mand. Jeg har godt dejlig motorcykel. Ja, kan du ikke finde mig, hva'? Så er det bare lige væk. Nej, du sidder lige derovre. Og min, den ligger altså næsten ad. Ja, jeg har sagt, man ser det. Hvad fuck har den bøse gang i? Ja! Det må da gerne. Okay, han døde af et body slam. Den rykker sig, motorcyklen, den rykker sig. Det er I'm det, going gør. for another brawl. Og det burde den bare slet ikke... Godt. Men... Der er en ghost driver! Hold. Den Det her. er det, der er, så tæller det ikke. Whee! Du er ikke rettet. Jeg får at sidde på den. Upsi! Jeg kan så. Ja! Fanden skete der lige for det der? Jeg skal kraftedeme sidde forrest. Jeg pifte på alt dækken lige før. Nej, du sidder... Kraftedeme ikke bakke. Ja, kan du finde mig? Hvad er den anden? Kan du finde den? Ja, jeg har fundet den. Jeg kan bare ikke komme ind under der. Nå. Answer telefon. Yo, we heard what Zemos is Hey, doing with you the idiot. unionizing of the girls, Sagde and we lige want Simon. in. Nej, Simon, der kan ikke komme ud igen. Check out the Morning Star watching Det er us. så mærkeligt, hva'? Ja. Der tog så lige roligt Pay attention now. Kom, Fucking Dan, nitro, kør det for er helvede. Vi skal over til en mission, din spade. mission, siger du. Ja, prøv at kigge på kortet. Jeg skal kraftedeme ikke ned i det vand der. Fuck, hvor var det tæt på, mand. Shit. Nej, men jeg går bare på den der cheat code, den der, som man reparerer den. Nej. Det er ikke det, jeg vil. Simon, prøv at tjekke den spærter der. Prøv at tjekke den. De trusser der. Dan, man kraftedeme. Jeg kiggede dem. They couldn't just Ja. get lost. Ja. Prøv at se. Fuck, sur ham der. Own Dan, this prøv at city. tjekke hende der dame i år, mand. Prøv at se. Så kan jeg bare ned ad Hvad pandet. skete der lige for det der? Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Dan, jeg har fundet et nyt træk, man kan lave på dem. Hvad for noget? Hvis du trykker F på dem. Jo! Eller bare der ikke kommer løven over mod dem. Du skal sådan stå ved dem, og så trykke F. Slå den lige med kusten på hende. Fanden. Der er så mange noget bak med den der. Simon, hvordan når man stjæler deres penge? Jeg ved ikke. Nå, men jeg har købt sådan noget, som der kan stjæle deres penge her. Når man gør det. Damn, man. Så hvis I ved det, så må I lige skrive hernede i Oh, you kommentarboksen. using this? Ja, det vil vi nemlig rigtig gerne vide. Det er med dig. Jamen, jeg kører nu. Skal du med? Ja, jeg skal bare lige slag med. Kom. Right. Go. Kan du bare, Simon, vi skal se det over 3. Nej, hvis Simon, det er de der waves, der vi skal lave. Nej. Ja, det var den let's play for denne gang. Vi ses næste part. Hej hej.